til den her video. I dag er det fredag den 7. juni, og Irish og jeg, vi skal til show i morgen. Vi skal til noget, der hedder Færdefestival, og vi glæder os helt vildt. Jeg havde tænkt på, at jeg rigtig gerne ville lave en video herfra, fordi det er noget, jeg har glædet mig rigtig meget til. Vi har aldrig været til det her arrangement før, og vi har så øvet et program til musik og sådan noget, som jeg egentlig rigtig gerne ville vise her på YouTube. Men på grund af copyright og sådan noget, så vil det ikke fungere med musikken, hvis jeg bare lagde sådan hele showet op. Så derfor har jeg så tænkt, at nu kan jeg altså lave en fuld video om det, hvor jeg så har både nogle forberedelser med her i dag, og så vores tur i morgen. Og så selvfølgelig selve showet og ud fra showpladsen. Så nu håber jeg, at det bliver spændende at følge med i. Det er klokken 9.30, vi skal ud i morgen, og der er lige et stykke, vi skal køre. Vi skal relativt tidligere afsted, og derfor tænkte jeg, at jeg kunne starte videoen i dag, så jeg også kunne få nogle af forberedelserne med her. Irish og jeg var ude på tur her i morges, lidt i 8, og vi red i 40 minutter, og vi red 4 km, både skridt, trav og galop. Bare stille og roligt, og det var en rigtig fin tur. Irish var super sød. Og vi plejer altid at ride tur her dagen før vi skal til show og sådan noget, så Irish hun lige kan få lov til bare at komme ud og bevæge sig, uden at skulle lave noget hårdt. Og senere i dag skal vi også ud og vaske Irish og være sikre på, at hun ser tip-top ud i morgen. Selvom hun selvfølgelig godt kan lægge sig ned i boksen i nat, og så se forfærdelig ud igen i morgen, når vi skal afsted. Men så har vi da i hvert fald vasket nogle af de pletter, hun allerede har nu. Dem har vi sørget for, at hun ikke har mere. Så må vi se, hvordan hun ser ud i morgen tidlig, når vi skal afsted. Og ellers så må vi jo også bare vaske hende igen, eller tørre hende over med en klud eller sådan noget, og strile det værste væk selvfølgelig. Så nu ser vi. Et show eller stævne prøver altid at forberede Irish bedst muligt på opgaven. Den her dag havde Irish brug for at slappe af og koncentrere sig, men på grund af vinden og omgivelserne blev hun nødt til først at fokusere og så slappe af i opgaven, da hun ellers aldrig nogensinde ville slappe af. Nu har begyndt hun så at lytte til mig og gå fint, og derfor stopper jeg og roser hende. Fordi jeg var tilfreds, at vi snart skulle til at starte, valgte jeg bare at begynde. I dressur traver jeg altså Irish lidt, før vi rider op ad midterlinjen, for at gøre hende helt klar og have lidt ekstra energi i skridten, da den ellers skal blive lidt flad. Og her har hun så lidt problemer med fokus igen, men jeg vælger så ikke at gøre så meget, fordi der er ikke rigtig noget at gøre, ved mindre jeg vil begynde at slås med hende, og det vil jeg ikke. Her hopper hun så for skamlen,
Og den havde så stået der de sidste 5 minutter, mens vi havde reddet inde på banen. Og hun havde ikke haft nogen problemer med den før, men sådan er det. Jeg vælger så bare at slappe af og ride lidt længere ned, så hun får ro til den her næste øvelse. Det bliver selvfølgelig ikke super flot lige efter det der, men altså, hun prøvede. Så hopper hun så for skamlen igen. Og vores anden vending, den blev også lidt speciel. Og her sætter vi så trav. Irish er ikke super entusiastisk. Men jeg prøver egentlig bare at blive lidt om fokus, uden at forlange alt for meget, fordi Irish hun tilbyder ikke rigtig noget. Her sætter vi så galopanspring. Og det er egentlig en fin rolig galop nu her, i forhold til hvordan hun ellers havde været lidt op at køre over vinden og omgivelserne. Og her går hun egentlig ret sødt. Galop har aldrig været vores stærkeste side, så det er egentlig helt godkendt det her. Og her er der så en slange i gang, som også bare bliver lidt for anspændt og hektisk. Her kommer hun med noget god energi og begynder at få noget rytme i. Så det var super fint. Det var nok noget af det bedste i programmet. Og så falder lidt fra hinanden her igen, hvor hun tager rundt i svinget. Hun er altid lidt svært ved at holde det, hvis hun ikke har fuld koncentration. Og øvningen japper hun også lidt igennem. Men altså, hun viser tydeligt, at hun går fremad for hjælperne. Så altså, at det ikke er helt perfekt, det er helt okay. Her laver vi så en øvning igen. Og det er også bare hurtigt fremad. Her var vi lidt bagud i forhold til musikken, og derfor sætter vi lidt i galop et sjovt sted. Men altså, Iris hun lyttede fint. Her lå en lille bitte volde helt tæt forbi den skammel, hun blev bange for før, og det var egentlig ret sødt af hende. Så har vi noget mere trav. Og så laver vi sådan en lille 8-tal herinde på midten, hvor vi normalt plejer at fokusere meget på, at hun skal være blød og rund, og stille sig pænt til indvendigt og være fin til at skifte over fra den ene side til den anden. Og så kommer en skridt overgang her. Og der var hun egentlig rigtig fin til at gøre det præcist. Det var så galopovergangen. Hun spænder lidt op og lægger lidt øre, men hun gjorde det egentlig rigtig fint. Her slipper jeg så at lave vores afslutning i fuld fart, og der sætter jeg også lidt ekstra fart på. Jeg vil så bremse lidt ned nu her, hvor hun skal rundt og lave skarp sving, og det gjorde hun fint. Hun holder galoppen rundt i svinget. Så begynder hun på vores ikoniske afslutning nu her. Med første skridt, og så levaden. Og det var super sød. Så er vi færdige med programmet. Irish, hun skal bare have en masse ros, og vide, hun var super sød. Og hun gjorde det bedste, hun kunne overskue den dag. Familie på Berle. Ja, altså. Det er så. Oj, nej.
trillerne igen, og vi skal til at hjemme af. Så er vi på vej hjem igen med Irish og traileren. Og vi skal hjem, og så skal vi have ordnet stallen færdigt, og så skal jeg hjem og læse op til eksamen. Hjemme igen efter færdigfestival, og vi havde en rigtig god dag. Jeg har også lige fået frokost, og nu vil jeg bare bruge resten af dagen på eksamensforberedelse, fordi jeg skal op her efter weekenden. Og så har jeg selvfølgelig også en masse billeder og videoer fra i dag, som jeg skal kigge på. Så derfor tænker jeg lige, at jeg vil afslutte den her video nu her. Og jeg håber selvfølgelig, at I har nyttet sig med, og I kunne lide videoen, og at vi så ses igen i næste video. Hej hej!